Kan du huske, da de kom? De kom alle frem fra mørket. De havde bare ventet på dagen. We must launch a counteroffensive with a full nuke force. Finder dem, vi vil gå efter, og så går vi efter. Forræder. Forstår du det? Alt tyder på flere aktioner. Mere gengæld, flere henrettelser.